Vil du gerne derhen? Ja, du bestemmer. Jamen Ja, altså, jeg er fint nok med. Hvor vil du hen? lad os bare tage skolen. Okay, fint nok, fint nok. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Er der mange med os? Jeg kan se et hold bag ved os. Det er langt bag ved os. Jeg kan ikke se nogen rigtig tæt på her. Niks. Jeg kan ikke se nogen her tæt på. Måske skræmte vi den væk der fra sidste gang. Helt sikkert. Jeg kan se rigtig mange spillere her. På den anden side. Her. Nej, ikke her. Jeg har fået en suppressor til min AKM. Jeg har ikke en. Der er også. Jo. Bandages. Taske. Okay. Har du taget tid? Ja, det meste. Jeg tager lige medkittet også. Og en hjelm. Bum. Så er vi købt. Hjelm. Ja. Okay, skal vi tage din side først? Ja, lad os hoppe ned herned. Den er slus. Ja. Klar. Vi tager lige gangen heroppe. Nej, Ja, der er ikke noget. ja. Tjekker lige her. Nye sko, mand. Bum. Der er en taske her. Der er en shotgun her, hvis du har den. Den gode. Lækkert. Så lad os håbe, jeg kan ramme noget. Ellers kommer den ikke til at være meget værd. Hvad, skal vi loot hver sin side, fordi der var ikke nogen i nærheden? Ja, lad os bare gøre det. Jeg skulle lige tage stille det med til. Okay, jeg løber den anden vej. Okay, gør det. Og jeg har en maske. Level 3 rygsæk. Der er masser af våben her, mand. Ja, altså hvis... Du kan finde en M4, det er mit yndlingsvåben der. Ja, jeg kan tage nogle skud til den. Jeg har fået en Scar, men jeg er ikke så glad for den. Jeg hader Scar'en også, så vil jeg hellere bruge AKM. Ej, en level 2 rygsæk, hvis du ikke har... Eller Er det okay? du har sight, så det hænger? Nu har jeg. Men hvis du finder et red dot sight, så vil jeg have det. Ja, selvfølgelig. Klart det bedste, ikke? Ja, bortset fra 4 times, ikke? Når det er tæt på, så er det jo lige meget 4 times. True. Okay, jeg synes vi skal komme væk fra skolen. Okay. Inden folk begynder at styrte hernede. Du står lige i vinduet, Frederik. Hvad så du det? Ja, så kan jeg høre nogen gå, og så er det dig. Okay? Okay, skal vi gå? Ja, væk mig. Det ved du faktisk ikke. Lad os komme ud her. Der er nogle skud her. Nice. Der er en taske. Har du en taske?
Der er en suppressor for en SMG her, hvis du vil have den. Nej, det er perfekt. Jeg har level 3 taske der. Godt. Kom, den her vej. Ikke ind i det der hus der. Så du nogen? Var der nogen? Nej, så du nogen? Nej. Så kom væk herfra. Der plejer ellers at være lidt lød også. Jeg synes, vi skal bevæge os op mod her eller sådan noget. Har du et skudsikker vest? Nej. Nej, ja, der er heller ikke. Oh my god. Er du sikker på, at vi skal tage husene? Jamen, der er hus her oppe på. Pas på, du ikke larmer for meget. Ja, jeg synes godt nok også, dine fødder larmer mig. Jeg har et 8-times scope her. What? Har du det? Ja. Fuck, hvor vildt. Vil du have det? Ja, det vil jeg gerne. Okay. Kan du se nogle folk? Jeg kan ikke se nogen overhovedet. Okay, skal vi gå ned i byen? Ja. Start her i den der. Der er altid en bil der, mand. Bum. Yep, der er en bil. Er der? Ja. Der er nogle steder på mappet der, ikke? Ja, som er, hvor der er altid biler. Garanteret biler. Det synes jeg er for langt. Fordi når... Skal vi ind i bygningen? Ja, lad os bare lige tage den her side, og så... Wow, hvor er der bare lort. Du har painkillers og sådan noget til at forfølge jer? Ja. Nej, jeg har ikke painkillers. Ingen painkillers. Er det en bil, jeg kan høre? Der var en bil, der kørte lidt længere ned ind i byen. Okay. Wow, mand. Der er altså ikke særlig mange... Liv, eller? Nej, der er ikke særlig mange de der vester, mand. Kæmpers. Nej. Ja, Anis. Fundet en. Okay. Og der er en til her. En vest, eller hvad? Ja. Okay, kom over til dig. Intet i det her hus. Jeg har et 4-times scope også. Det vil jeg faktisk gerne have. Ja, så det kan du bare få. Og kan man ikke smide vest? Nej. Nå, Eller jo, det kan du. Kom over til dig. Jeg kommer bare ikke smide det. Det er da til mærkeligt. Det vidste jeg fandme ikke. Okay, løb Men, over til dig. Efter den bygning, den der lille en, så deroppe i toppen af den anden bygning. Altså den bygning du er i, eller hvad? Nej, den der du er i nu. Skud. Lyder som en lyddæmper. Eller også er det bare langt væk. Nej, men man kan høre lyddæmperne ret distinktivt. Nå, Ej, så tror du ikke panden med dig? panden? Ja, panden. Tror du, jeg er kok, eller? Nej, ja, altså, det er fordi, hvis du tager panden med dig, så kan du bruge den til at beskytte din røv. Are you serious? Ja, hvis den bliver ramt, så bliver du ikke ramt. Hov, der er et airdrop ikke så langt herfra. Skal vi køre hen mod det? Lad os bare droppe dem. Okay, jeg kommer over til dig nu. Det er Kan du høre det? garanteret. Kan du høre det? Det er ikke langt herfra. Nej,
Der er nogen over i venstre side, du skyder. Altså mod vest, eller hvad? Ja. Nordvest. Shh. Det er også nordvest, det der lyddæmper. Husk at lukke. Hvis du lukker døren efter dig, så kan du altid høre, hvis der er nogen, der kommer ind. Ja, men... Okay, vil du have et fortimescope? Ja, sure. Det er bedre end det her. Det er også mit yndlingsscope. 4 timer. Nå, vil du ikke bruge det? Nej, brug det bare. Jeg har 8. Og der er granater heroppe og alt muligt. Ja, jeg samler ikke alle granater op. Jeg elsker granater. Hvor mange first aids har du? Ingen. Ingen? Jeg har ikke nogen. Vil du have nogen? Jeg vil gerne. Hvordan kan man tage et par stykker væk, eller? Ja, du trykker på kontrol. Og højreklikker det du gerne vil. Okay. Udenbart kan jeg ikke se nogen inde i byen. Jeg kommer ned til dig. Jeg lagde 3 her. Okay, hvor mange har du, mand? Jeg havde 7. Okay, lad os komme ud af byen og så gemme os i skovene nu. Er vi ikke sådan fuldt udrustet nu? Jo, jeg har det fint. Altså, Okay, lad os gøre det. Lad os tage på toppen her og gemme os. op på toppen. Her, mod den gule. Jeg synes vi skal gå udenom byen så. Så lad os tage baggangen og gå udenom byen. Yes. Ja. Men der var folk, der skød heroverfra, hvor vi Ja. løber hen nu. Ja, så skal vi bare være forsigtige. Og Husk at vi løbe. kunne også have... Skal vi tage bilen i stedet for? Nej, lad os bare løbe derhen. Der er vel også større chance for, at man bliver ramt i en bil, når man er 2. Ja, meget mere. Intet. Døren er åben her til højre. Jeg kan ikke se noget. Nej. Jeg bruger lige en painkiller, så jeg får fuld HP. God dag. Har du et eller andet... har du fuld HP? Ikke helt, men næsten. Jeg havde også kun næsten. Ja. Jeg smed en painkiller her. Tak. Oj, der er en mand op på sydøst. Han er lige gået op på lukket døren på på bygningen. På den øverste, Okay. altså på taget. Sydøst. Jeg er oppe på det store der, ikke? Ja. Hvis han er smart, så bruger han vinduerne, og så skyder han også derfra, hvis han ved, vi er der. Han er velkommen til at prøve. Okay, hvad er planen? Nej. Fortsæt, eller? Ja, lad os fortsætte. Skal vi se svømme over? Vi kan også tage broen der til højre. Ja, men broen er sådan oplagt. Okay, lad os svømme over. Der er også en båd. Jeg kan hente dig, hvis der er. Det er fint nok. Lad os bare svømme. Det er nu med, at vi bliver skudt. Det er næsten 100%. Du ved ikke, at du kan holde alt inden, ikke? Så kan du se bagved dig. Er det kun når man svømmer, eller hvad? Nej, det er altid. Og det virker ikke hos mig. Du skal holde alt inden og dreje rundt, ikke?
Sejt. Okay, lad os komme ind og dække herovre. Yes. Jeg tror, døren er åben derovre. Nej, der er ikke nogen dør. Never mind. Okay, lad os komme videre. Ja. Jeg kom til at lægge mig om. Sorry. Jeg var. Det er da æder mig med en udflugt, vi er på, mand. Ja, det må man sige. Jeg vil bare lige kigge her, om der er fjender til sydvest. Her? Ja, der har i hvert fald været nogle folk oppe i den bygning til sydvest. Der er nogen, der har været oppe på toppen. Ja, det kan jeg godt se. Jeg kan ikke se det. Det smarte ville have været at gå over i den anden bygning derovre. Jeg tænker, at vi skal bare fortsætte ind mod midten. Den gule prik. Ja. Nej, jeg fjerner bare min prik her, så... Ja. Så det ikke forvirrer. Alt for meget, yes. ...37 tilbage. Nogen der skyder bagved os derovre. Er det det? Ja, langt. Eller også er det foran. Jeg kan ikke høre noget i hvert fald. Nej, jeg hørte de 2-3 skud derovre. Der er en bil herovre foran os. Hvorhenne? Jeg kan bare høre den. Jeg kan ikke høre den endnu. Hvis man skyder folk med shotguns, som er, altså med shotgun, folk der er i biler, så dør de bare sindssygt hurtigt. Nå, okay. Okay, vi er løbet helt forkert. Hvorfor er der 2 gule? Det var... jeg fjernede min blå. Okay, men der var bare 2 gule prikker på min. Nå, okay, vi skal øst på. Oh my god! Yeah! Hvad så? Nej, vi kommer til at dø her, fordi vi løb forkert. Ej, det er fint nok. Vi har tid. Vi har 1 minut til at komme derhen. Ja, vi skal nok nå. Døren er blevet åbnet til bygningerne til nordøst. Okay. Dem til venstre for dig, så pas på. Der har været nogen der. Jamen, wow, vi er rimelig fucked. Der er kun én bygning inde i midten i cirklen. Ja. Og så er der den der gruppe af bygninger. Ja. Der er en bil derovre til venstre igen. Ja, lad os bare lade være med at tage den. Nu løber du hen. Der, han kommer der. Hvor? Der. Ej, hvor er det dårligt til at skyde, mand. Jeg er slet ikke god til at bruge den der. De gemmer sig bag bygningen, så pas på. De er der.
Jeg fik ham. Jeg fik ham den ene. Han knockede mig down. Han er i bygningen. Han skyder nu. Han læner sig ud over. Okay, jeg er død. Men han er lige på venstre ved siden af bygningen. Han er gemt sig bag det der, så pas på. Han er garanteret ved at helbrede sin ven. Der! Han åbnede døren, han åbnede døren. Hop op og skyd ham. Han kommer til venstre. Wow, døde han ikke der? Ej, var det smukt. Det var smukt det der. Tag noget healing. Og så skynd dig i bilen og kør væk. Ja, skynd dig i bilen. Come on! Ja. Okay, kør ind i midten eller et eller andet. Ja, jeg bliver nødt til at... Heal eller hvad? Ja, men... Hvis jeg stopper her, så dør jeg. Der er en bil derude foran, så pas på. Der er sikkert nogle folk derinde. Ja. Fuck, man. Sorry. Det gør ikke noget. Du løbet meget hurtigere der. Ej, jeg skulle have flyttet mig, fordi hvis jeg havde løbet, så havde han ikke kunne skyde mig. Men jeg nakkede ham den ene af dem i hvert fald. Og så... der er åben dør der, så pas på. Der er helt sikkert nogen her. Wow! Hvad laver du? For helvede, mand! Du kunne bare tage dækning i bilen, mand. Kunne du se, hvor han var? Ja, jeg var lige til venstre for mig. Oh my god. Vi blev nummer 16, okay. Ja. Ud af 48 hold. Ja, okay. Jeg troede, der var mange flere tilbage, mand. Pis. Øj, lad os spille igen. Ja, klart, mand. Det er simpelthen for... Det er det mest grineren.